Hallo? Hallo? Stands produktionen. Alle til kantinen. Det var alle til kantinen. For I skal forstå situationens alvor, har jeg bedt formanden for SP-koncernens bestyrelse. Så, nu har vi balladen. Det slimede møgdyr kommer der ikke noget godt ud af. Sige ja til. Jeg giver ordet til advokat Sindballe. Mine herrer, det er blevet mig pålagt at meddele dem, at fabrikken lukker. Det har været klart for alle, det er gået på en helt uacceptabel og urentabel måde, og alle er fra i dag frigjort til andet arbejde. Hey du, hvad det siger, vi bliver fyret? Jeg gentager, alle er frigjort til andet arbejde, og... Hør her. Jeg er tillidsmand her på stedet, og medarbejderrepræsentant i bestyrelsen. Jeg har overhovedet ikke hørt noget om det her. Jeg er formand i bestyrelsen for SP-koncernen, hvor fabrikken her er en underafdeling. Beslutningen er taget centralt, og vi bliver meddelt bestyrelsen, og dermed også dem. Vi flytter en del af produktionen til Portugal. Hvad fanden er det, der foregår? Og jeg rejser mig trodsigt i vrimlen. Kom nu, Viggo. Kom. Kraft i mit blod.